Christian, vi taber 4-1 her fredag aften i træningskampen mod Herning. Så lige umiddelbart kommentar her 10 minutter efter, der fløjt af. Ja, de spiller bare bedre i dag. Herning var et bedre hold. Man kunne se, at vi manglede mange spillere. De spillede bedre. Der er ikke så meget at sige. Vi må prøve at få det fikset, og vi mangler mange spillere, som sagt. Så det giver jo lidt sig selv. Og jeg var en dag oppe på angriberen i dag, så jeg prøvede at hjælpe holdet så godt som muligt, når vi var nede. Så det. Jo, hvordan var det at få en helt ny plads? Det var meget specielt. Det har jeg ikke prøvet, siden jeg var 12 eller 13 år. Så det var lidt sjovt at prøve igen. Men god træning på samme tid, at man lige skal komme. Man kan se de samme situationer, som at være forward. Hvilke situationer man putter sin forward i. Så det var godt læring for mig. Ligesom at se, hvad de gør ind på isen. Så det var lang tid siden, men jeg kan godt se, at det er ikke nemt at spille forward heller. Så det var ret sjovt at prøve at blive udfordret på den måde. Der var et par gange, der var du på vej ind i defensiv boks, og du satte dig ved bakkeren. Du skulle lige vente til det. Ja, jeg har gjort det så mange år, så det var været en vane. Bare sætte mig ned til dem, og så tog jeg mig lige mig selv i det. Så måtte jeg lige over til de andre igen. Men det var fint nok. Så smilte de andre lidt. Du skal ikke være her. Men det var sjovt nok. Christian, inden længe, så er der jo turneringen. Den metalligaen starter her om godt 3 uger, tror jeg det er. Hvor langt er I egentlig fremme sådan i forberedelserne til, at om 3 uger, så går det løs med, at der står point på spil? Nå, det synes jeg er meget godt. Altså Jesper er lige taget afsted med landsholdet. Vi mangler Ressanen og McNeil. Så det, når de kommer ind, så synes jeg, vi bliver stærkere. Og når Bumarken kommer tilbage selvfølgelig. Ærgerligt taber Mikkel Berlesen. God spiller, synes jeg. Ung dreng. Så jeg synes, det var et tab for os. Men så må der jo nogle andre, der må træde ind i stedet for. Men jeg synes, vi ser gode ud. Stærk hele vejen rundt. Træningerne er rigtig gode. Så det ser super godt ud. Det kunne ikke lige ses på banen i dag. I mange momenter, men man kunne også se, at vi manglede spillere i dag. Så det skal nok blive godt. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Vi ser rigtig gode ud, så vi regner med at gøre et godt resultat i år. Ja, og det her interview, det skulle vi egentlig have afholdt i Norge. Vi skulle have været deroppe på træningsweekend og rystet sammen tur med spillere. Staber og hele vejen rundt. Hvor meget betyder det, at man lige får sådan en weekend slået ud af kalenderen, som jo man havde planlagt i lang tid? Ja, det er jo ærgerligt, fordi man har set frem til det. Vi har været med til turnering i Tyskland et par år. Super fede ture. Man bliver jo rystet sammen på en lidt anden måde, når man er ude at rejse sammen. Så er man jo sammen 24-7 næsten på de her ture. Så der lærer man holdet rigtig godt at kende. Så det var vi lidt ked af derovre, at vi ikke fik en god tur til Norge ud af det. Men så fik vi kampen her mod Herning. Så kunne vi i hvert fald se, hvad vi lige skulle arbejde mere på. Og så må vi jo bare have noget teambuilding og hygge med holdet her hjemme i Frederikshavn. Det er også fint nok, så kan vi have det herhjemme. Men det er jo, at vi ikke tog til Norge, fordi det ville have en god oplevelse. Tak for det, Christian, og vi ses om en uge her på isen mod Herning igen. Det gør vi.